Selvom et ældre ventilationsanlæg er i god stand, kan det være mere rentabelt, end man tror, at udskifte det. I dag ser vi på, hvor nemt det er at beregne energibesparelsen og tilbagebetalingstiden for udskiftningen af et anlæg fra 90'erne. Vi vil gerne beregne energibesparelsen og tilbagebetalingstiden for udskiftning af dette anlæg. Det ser stadig fint ud, men da det er over 20 år gammelt, ved vi, at der findes betydeligt mere effektive anlæg i dag. For at vi kan regne på det, har jeg brug for nogle oplysninger fra dig. Hvad er luftmængden? 20.000 kubikmeter per time. Her ser vi, at ventilatorerne er remtrukne, og SFP-værdien var dengang omkring 3,5. Her har vi varmegenvinding med en genvinding på ca. 40%. I 90'erne brugte man ofte krydsvekslere, batterigenvinding eller heatbanks som varmegenvinding. Ved installationen lå temperaturvirkningsgraden på omkring 50%, og efter mere end 20 års drift kan den være reduceret til ca. 40%. Hvad er antallet af drifttimer? 3.500 timer per år. Okay. Her i IV Produktdesigner kan vi lave en beregning på det nye anlæg samt en investeringsberegning, som viser energibesparelsen og tilbagebetalingstiden for projektet. I dette projekt passer det med et Envistar Flex-anlæg. Luftmængden er som sagt 20.000 kubikmeter per time. Er det rimeligt, at vi har 200 pascal til for- og fraluft og 50 for udeluft og afkast? Ja, det er rimeligt. Så går vi videre til opbygningen af anlægget. Vi vælger en roterende varmeveksler, som er den mest effektive genvindingsenhed. Køleanlægget skal også udskiftes, og her anbefaler vi at integrere det i anlægget. Her passer det godt med en Thermocooler HP. Kølevarmepumpen Thermocooler HP kan integreres i IV Produkts Envistar Top og Envistar Flex-anlæg. Den fungerer som varmepumpe om vinteren og kølemaskine om sommeren. Vi vælger en størrelse, der ligger lige midt i luftmængdeområdet. Vi vælger en rotor med en temperaturvirkningsgrad på 82,6%. SFP-værdien for ventilatorerne bliver 1,44. Så nu er dimensioneringen af anlægget klar, og standardautomatik er valgt. Vi går videre til fanen Energi og vælger investeringsberegning. Her angiver vi årsmiddeltemperaturen og anlæggets drifttid. Hvilken energipris skal vi sætte for el og varme? Sæt den til 2,50 for el og 0,70 for varme. Anlægget koster 630.000 kroner. Hvad er de anslåede installationsomkostninger? Jeg har tænkt lidt over det, og jeg vil anslå den til at være 270.000 kroner. Så angiver vi det samlede beløb her, 900.000. Det nye anlæg vil jo reducere vedligeholdelsesomkostningerne. Hvor meget anslår du, at vi sparer? Der bliver jo færre omkostninger på både service og reparationer, så jeg vil mene, at det er mindst 10.000 om året. Brugstiden har vi sat til 20 år, så vi angiver 200.000 her. Vi regner med en forventet årlig prisændring på el og varme på 3%. Her angiver vi luftmængden for det eksisterende anlæg. Og genvindingen for det eksisterende anlæg er 40%. For anlæg fra 90'erne plejer SFP-værdien at ligge omkring 3,5. Vi sørger også for at beregne, hvordan ejendomsværdien bliver påvirket. Her angiver vi afkastkravet, og hvis vi kender det ventilerede areal, kan vi angive det her. Og nu laver vi beregningen. Her kan vi se temperaturerne og luftmængderne. SFP-værdien falder fra 3,5 til 1,44. Temperaturvirkningsgraden stiger fra 40 til 87,8%.
Rotoren ligger på 82,6%, men sammen med varmepumpen i termokugler HP bliver det samlet set 87,8%. Ventilatorenergien falder fra ca. 68.000 til 28.000 kWh. Tidligere skulle der bruges 104.000 kWh til tilskudsvarme, men nu kan vi nøjes med 3.300 kWh, som vi forsyner varmepumpen med. Samlet set mindsker vi energianvendelsen fra 172.000 til 31.000 kWh, hvilket indebærer en besparelse på ca. 141.000 kWh per år. I dette projekt svarer det til 64 kWh per kvadratmeter og år. Det giver en stor miljømæssig besparelse, men hvordan ser det ud med økonomien? Her ser vi energipriserne og den forventede stigning. Investeringen var på 900.000, og vedligeholdelsesomkostningerne anslog vi til at være 200.000 kroner på 20 år. Den samlede besparelse bliver over 3,9 millioner kroner på 20 år. Vi lander på en tilbagebetalingstid på 4,1 år og et investeringsafkast på over 23,6%. Her er beregningen af ejendomsværdien. En besparelse på ca. 165.000 kroner og et afkastkrav på 8% giver en stigning i ejendomsværdien på 2 millioner kroner. Min kunde vil sætte pris på en så hurtig tilbagebetalingstid. Jeg vil nu udarbejde et detaljeret tilbud og vedhæfte investeringsberegningen med energibesparelse og tilbagebetalingstid. Det lyder godt. Som vi har vist, er det hurtigt og nemt at beregne energibesparelsen og tilbagebetalingstiden for udskiftning af et ældre ventilationsanlæg. Og ofte ser vi så store besparelser som her. Er du i gang med et projekt? Kontakt os gerne, så hjælper vi dig.